Det her, det er så håndvasken, som jeg lige har vasket en gryde af i, og vandet, det står bare helt op. Det vil ikke trække ud. Som man kan se hernede, så er der ikke, jeg ved ikke om man kan se, men der er ingen prop i. Så det er simpelthen bare fordi vandet, det ikke kan trække ud. Det er så lang tid om det hver eneste gang, man vasker et eller andet af. Og det er simpelthen så frustrerende, at der ikke bliver gjort noget ved det. Karsten han har været ude og kigge på det. Den dag, der løb det tilfældigvis ud. Men han har været ude og kigge ude foran, hvor kloakken er, sådan set, eller løber ud. Og der kunne han sagtens forstå det, fordi der stod nemlig en masse vand op. Så det var den besked, jeg fik. Og han kunne sagtens forstå det. Han prøvede at tage en vandslange og skulle spule ind igennem, men han kunne jo ikke føre den vandslange ind. Så ja, han påstod, at kloakken nok var faldet sammen, og den løber så ind under det ene værelse derude. Men så overvejede han lidt, om han skulle grave en rende og lade vandet løbe væk fra og ned i baghaven. Men det har han ikke gjort endnu, i hvert fald. Så det er dejligt med det her. Opstigning af vand, det er ikke så hygiejnisk. Og så kan der jo godt gå 5-10 minutter før vasken den er tom. Så vi har fætter svupper her, som er vores faste inventar. Og vi prøver at bruge den, og så kan det vandet løbe ud en gang. Næste gang, så skal vi have den næste ting af, så skal vi til det igen. Det er rigtig frustrerende, og det er ikke så hygiejnisk igen. Men det er de muligheder, vi har, og vilkår, vi har her. Og vi har fået besked på, at de ikke har tænkt sig at bruge 40.000 eller andet på at lave en kloak. Så nu må vi se, hvad der sker med det.